Det er disse mennesker, det handler om. Det er dem, man som frivillig indsamler kan hjælpe, hvis man på søndag bruger nogle timer på at stemme dørklokker. Men Folkekirkens Nødhjælp har et problem. Generelt set der har der været et fald i sogneindsamling her de sidste år. Her, få dage før landsindsamling på søndag, mangler Folkekirkens Nødhjælp 5.000 indsamlere, heraf 750 på Fyn. I de seneste år har interessen for at være indsamler været faldende, og manglen på frivillige indsamlere kan have stor betydning for de tomme maver, mener Folkekirkens Nødhjælp. Altså gennemsnitligt samler en indsamler 1.000 kroner ind, altså per indsamler. Og det er jo så mad nok til 440 mennesker i en uge i et uland. Og det er rigtig, rigtig mange mennesker, man kan hjælpe bare ved en indsamling. Hjælpeorganisationen frygter, at indsamling på søndag vil give et dårligt resultat, hvis folk ikke møder en indsamler, men i stedet blot får et girokort ind af brevsprækken. Derfor håber Lea Froholt, at frivillige melder sig i sidste øjeblik. Man kan gøre det, at man melder sig til den lokale sogneindsamlingsleder, eller man kan ringe ind på centraltelefonen, som står ude på plakaterne rundt omkring i ens område, eller man kan gå ind på Folkekirkens Nødhjælps hjemmeside, folkekirkensnødhjælp.dk, og tilmelde sig der.